Hej Maj, jeg tror ikke det er din iPad, der er noget galt med, for det virker ikke i en Safari-browser. Jeg er her på at starte op på en Mac-computer, og der kan du se, at vi får IP-adressen at logge ind, og du kan ikke få mulighed for at vælge login as, og det er ligegyldigt, om vi vælger engelsk sprog, eller hvad det end er, vi gør. Så det jeg tror, det er, at den her applikation er simpelthen kun udviklet til Windows. Samtidig er det, at der vil installere en add-on iPad tillader ikke, at man installerer sådan en add-on. Så skal det være i form af en app. Og jeg tror simpelthen ikke, at den der video recorder box, den understøtter det. Så desværre.